Godmorgen og velkommen til Vild News. Jeg er dagens vært, Mogens Bluff. Det er onsdag morgen, og der skulle ikke ske det store, så vi hopper bare direkte videre til Vild F-skole, hvor de er i gang med det helt store teaterstykke. Tak for det, Mogens. Jeg står herude foran den smukke scene heroppe ved spot 1, hvor de to arbejder er fuld i gang. Og lad os lige høre noget. Hvordan går det, drenge? Jeg synes, det går meget fint. Når jeg var i tribunen nu, den er lidt forsinket, så er vi klar. Ja, er det alt? Går det ellers godt? Ja, ellers skal vi bare stå op og glæde os. Her på Krudtuglen, som er gennemstedet for Mathias Bøtger, som er hovedrollen i teaterstykket Der var engang. Jeg skal kun tjekke, hvordan sådan en skuespiller bor. Klædeskabet. Meget normalt. Dyre jakke, importeret fra LA. Rigtig fint. Han bor sammen med 3 andre drenge, som vi kan se. De ser rigtig hyggeligt ud, men som vi kan se, så er hans dyne rigtig pænt fredet. Og det er fordi, han har sine egne assistenter, som vasker hans tøj og gør sengen ren. Men jeg skal lige se. Dameundertøj. Hvad fanden er det? Det er måske typisk for en skuespiller. De er nogle rigtige players, siger man jo, og det er Mathias Bøtger jo også. Jeg står her på Vild F-skole sammen med hovedrollen Mathias Bøtger, og Mathias, vi har lige været oppe på det værelse og fundet dameundertøj i din seng. Hvad er det for noget? Er det groupies, er det starfuckers, eller hvem er det, der efterlader det? Jamen det er sådan set mig selv, og ja, det har meget at gøre med, at jeg kan rigtig godt lide at gå i dameundertøj. Altså, det du siger er, at du egentlig er en skabtrans? Skabs, men ja, trans er rigtigt. Kæmpe breaking news. Vi har fundet ud af, at vores hovedrolle, han har egentlig fetish. Virkelig sindssygt. Tak for nu. Hej Natalie. Hej. Hvad er du i gang med at sidde og lave der? En skjorte. Nå, hvem er den skjorte til? Rumleskaft. Nå, er det godt at have teateruge? Ja. Er det det? For I laver noget positivt heroppe ved kostymerne? Ja. Nå, det var godt. Du må få os en god teateruge. Jeg står her sammen med Christian Ogo, som er danser, og hvordan står du til på danseholdet? Men det går rigtig godt. Super godt da. Ja. Dejligt at danse. Drenge, I plejer at være nede i træningsrummet og lege med vægt og være nogle rigtig macho-drenge, men nu danser I. Er det ikke lidt femset? Altså det går rigtig godt. Men sådan det, altså vi danser rigtig meget, og måske er det lidt femset, men ja, vi elsker bare dans, så mig og Heidi har gået til jazzblød i mange år. Ja. Yeah. Tak for det, Mogens. Vi ses. Hej, hvor smart til dig. Alt her for Vild. Nu tilbage til studiet. Tak for det, Mogens. Jeg vil sige tak for nu på gensyn. Jeg håber igen i morgen, du vil se med på vores kanal. Og husk nu, at rejse er et liv. Op, helt i top, fri fra job, uden make-up og snæve.